Vi havde ikke rigtig noget kendskab til, at læger egentlig havde behov for at træne. Man tænker sådan oftest, okay, om de har gået i skole i 7 år, og de har det jo totalt på ryggraden, og det er jo, de står jo med liv i hænderne, så selvfølgelig kan de det. Så man bliver jo lidt overrasket, når man så kommer ind og finder ud af, at det ikke er altid, de føler sig trygge i det. De er jo bare mennesker, de skal også have lov til at øve sig. Det, vi laver i Nordic Phantoms, er dukker, som læger og sygeplejersker kan træne avancerede operationer på. Alle kender det jo fra deres hverdag, at de ting, man er vant til at gøre, f.eks. ja, den aftensmad, man plejer at lave, pasta med kødsovs, det ligger lige på ryggraden. Og med andre ting, der er man nødt til at finde en opskrift, eventuelt finde en video på YouTube, se den igen og igen og igen, og så er det allerede gået lang tid. Jeg hedder Tine, og jeg er 25 år gammel, og jeg er co-founder af Nordic Phantoms. Og jeg hedder Katrine, jeg er 28 år, og jeg er den anden co-founder af Nordic Phantoms. Tryghed er jo helt vildt vigtig inde på sygehuset. Vi kender jo godt alle sammen det, eller kan i hvert fald forestille os, hvis vi skal ind til en læge, og vi skal opereres, så vil man selvfølgelig gerne have, at det er noget, lægen har gjort mange gange og er rutineret i. Og den her rutine, den kan bare kun blive skabt, hvis at de får muligheden for at kunne træne deres kompetencer. Til den operation, hvor vi har lavet det første produkt til, der inden vi kom med vores produkt, der brugte lægerne glasrør til at øve selve operationen på. Så det var jo ikke særlig realistisk, og der var ikke nogen blødninger, og der var ikke de her hektiske forhold, som der egentlig er. Det er en ret sjælden operation, og der går lang tid imellem, de udfører den. Så de vil helt vildt gerne have mulighed for at kunne gå ned og træne imellem operationerne, så de ved lige præcis, hvad de skal gøre i situationen. Det er helt vildt fedt at have Nordic Phantoms, hvor vi kan gå ind og gøre en forskel for et behov, som reelt er der. Vi er uddannet ingeniør i sundheds- og velfærdsteknologi, så vi lavede et speciale i samarbejde med en afdeling ude på OUH, som blev sindssygt imponeret over det, vi har lavet. Vi lavede en prototype, og så var det faktisk meget på deres opfordring, om ikke vi skulle prøve at fortsætte med det og lave produktet, som det skal være, og klar til salg. Det har vi så gjort. Der er også en gnist i dem for at få det her produkt frem, fordi det netop er et behov, de har. Der er jo allerede læger nu, der spørger og hiver i os og siger, I bliver nødt til at komme med det her produkt nu, fordi vi skal bruge det nu. Så det kan godt være, at vi sidder og nørder meget med noget elektronik og nogle 3D-printer og noget laserskæring. Men det er fedt at kunne bruge det og anvende det til at kunne hjælpe andre mennesker. Og i sidste ende, der er vi med til at redde liv. Der er en rivende udvikling inden for teknologi i sundhedsbranchen, så det kræver, at der er mulighed for, at man kan blive tryg ved at bruge alt det her nye udstyr, som kommer frem. Vi drømmer om, at vi kan levere simulationsudstyr til hele verden og kunne være med til at højne kvaliteten af sundhedsvæsenet over hele verden. At vide, at man har været med til at redde altså bare én patient derude, ja, hvor vi har kunne gøre en forskel, så har det allerede været en succes.